Alle dyrene på gården gik en tur, gik en tur, gik en tur. Alle dyrene på gården gik en tur, hen til slagteriet. Slagteriet stod en mand, stod en mand, stod en mand. Slagteriet stod en mand, kom I bare nærmere. Jeg har korn og foder her, foder her, foder her. Jeg har korn og foder her, og en lille sprøjte. Nu skal kornet venstre ind, venstre ind, venstre ind. Nu skal alle forne til venstre ind, for at blive en trøje. Nu skal alle grisene lige ud, lige ud, lige ud. Nu skal alle grisene gå lige ud, for at blive en skinke. Hønsene skal så ovenpå, ovenpå, ovenpå. Hønsene skal så ovenpå, for at blive parteret. Og til højre skal køer gå, køer gå, køer gå. Og til højre skal så køer gå, for at blive kulotte. Børnene stod og så det ske, så det ske, så det ske. Børnene stod og så det ske, og blev til